Jeg er en udbrændt pædagog, der går rundt i fodformede sko. Og alt hvad børn, de kan og vil, det har jeg ikke ressourcer til. De dig, det er så synd for mig. Din røv, den vokser. Hun er en udbrændt pædagog. Jeg er mest til te og kaffedrik og lommefilosofpædagogik. Når jeg har passet børn i 3 kvarter, så må jeg hjem og afspacere. De dig, jeg hader børn, det er så synd for mig. Jeg hader styr. Hun er en udbrændt pædagog. Skal vi have en tudesolo? Ja. Skal jeg danse? Det lyder pisse godt, Kim. Nej, jeg går hjem og lægger over. Det er så synd for mig. Jeg har fået hovedpine. Hun er en udbrændt pædagog. Jeg går op i børnepsykologi. Det giver mig et alibi for at spille klog. Når jeg er sløv, så kan jeg bare gå rundt og krydre min røv. Og det er dig, jeg er blødt igennem. Det er så synd for mig. Hun er en udbrændt pædagog. Hun er en udbrændt pædagog. Hun er en udbrændt pædagog. Erling, lad nu være med at larme. Marianne kan ikke lide det. Jeg bliver så ked af det. Jeg har det svært. Jeg har det svært. Jeg har været igennem en svær tid. Ja, Erling, det går ikke. Gå hjem og tager mig en lille te til halsen. Ja, det gør du bare. Det kan jeg godt. Det gør jeg altså. Nu går jeg. Der er også parkeret.